blot at passe mig selv. Høre på vinden. Det er det eneste, der tager mig hjem. Det er det eneste, der tager mig hjem. Det er det eneste, der tager mig hjem. Føler mig hjemme. Urolige tanker har lagt sig i mig. Når jeg må længere vinde, er det eneste, der tager mig hjem. Det er det eneste, der tager mig hjem. Det er det eneste, der tager mig hjem. Hvis vores knæ sad på den anden side af benene, hvordan vil vores stole så se ud? Tror du på skæbnen? Hvordan kan man vide, om lyset i køleskabet er slukket, hvis man allerede har lukket lågen? Hvilken fodboldklub holder du med? Tror du på Gud? Hvorfor havde kamikaze-piloterne hjelm på? Drømmer du om at få familie og børn? Hvad er kærlighed? Hvad er dit drømmejob? Har du nogensinde stjålet noget? Elsker du dine forældre? Hvorfor steriliserer man nålen, inden den dødsdømte får sprøjten? Tror du på livet efter døden? Kan man forestille sig en verden uden hypotetiske situationer? Hvor stor er mørkets hastighed? Findes der dumme spørgsmål? Hvad er din holdning til den danske integrationspolitik? Hvis livet er et skuespil, hvor sidder publikum så? Hvad er meningen med livet? Hvorfor hedder det turistsæson, hvis vi ikke må skyde turisterne? Skal Danmark være en krigsførende nation? Går du ind for dødsstraf? Føler du dig nogle gange ensom? Hvis man kan spilde tiden, hvorfor kan man så ikke fejre den op igen? Hvorfor stiller vi så mange spørgsmål hele tiden? Godt spørgsmål. Tak. Rundt om hjørner lurer skyggerne sig ind i de uskyldige, skyldige sind. Et stort kompot, et sammensuriumspind. For vi og mig forstår slet ingenting, men jeg går hen til det sted, hvor jeg kan stikke af. Det sted, hvor alle mine trængsler er uden af. Hen til det sted, som ingen kender til. Der er kun mig her, og jeg gør, hvad jeg vil. Om natten, når mørkets buler bryder frem, tag ensomheden over igen. Et ar på sjælen, som ingen får at se. Gør det umuligt for
velkommen til eventyret, hvor du er helten. Og dig. Faktisk så er I alle sammen helten. Men kun én gang. I bliver altså nødt til at skiftes. Ja, så skal I også være helten gennem hende. Ikke lige frem nogen Wonder Woman, men det er altså, hvad vi har at gøre godt med. Hun hedder Karoline, er 20 år gammel og går i 3.G. Eventyret starter på Karolines værelse. Ja, hun bor stadig hjemme, men kun indtil sommer. Hvor hun afslutter sit studie, og så skal hun jo til at læse videre, siger hendes forældre. Hun skal til at tænke på sin fremtid, siger hendes forældre. Hvorfor vælger hun ikke ingeniørstudiet? Men lige nu skal hun bare finde ud af, hvilken trøje hun skal have på i skolen. Vælger vores heldinde den røde eller den sorte trøje? Den røde. Den røde. Karoline er glad for sit valg, og hun går ned for at spise morgenmad. Spiser vores heldinde ristet brød eller cornflakes? Cornflakes. Karoline har ikke spist cornflakes før, men hun er faktisk glad for sin beslutning. Karoline, spiser du hjemme i aften? Siger Karolines mor. Hvad svarer hun? Nej. Og så cykler hun hen til gymnasiet, men som hun cykler gennem byen, så ringer hendes telefon. Hallo? Hej, jeg ringer ind fra TDC med et tilbud til dig. Hvad siger du til at prøve vores nye abonnement med fri sms, ubegrænset tale og 12 GB data for kun 499 om måneden? Ja, hvad svarer hun til sælgeren? Ja tak, eller hold op med at ringe til mig. Hold op med at ringe til mig. Hold op med at ringe til mig. Og så er der samfundsfag. Karoline, hvad handler paragraf 77 i den danske grundlov om? Hvad er svaret? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Selvfølgelig gør du det. Svaret er ytringsfriheden. Og så står hun i rygergården. Skal du have en smøg? Skal du have en smøg? Ja. Og så står hun i kantinekøen. Bliver det pizza eller den sunde salat? Pizza. Spiser hun alt maden, eller kun noget af den? Det hele. Det hele. Og så har hun matematik. Hvad er 9 gange 465 divideret med pi? Hvad er svaret? 12. 12. 1332,802547777. Hør du overhovedet efter? Hører du overhovedet efter? Ja, delvist. Og så er der 5 minutters pause. Hey, skal du med til festen på fredag? Skal du med til festen? Ja. Ja. Og så står hun på studievejleder Hermans kontor. Igen med de dårlige karakterer, Karoline. Du skal fandme til at få dine fingre ud af den der splejsede rav! Eller vil du gerne kaste din fremtid ud af vinduet? Vil du gerne kaste din fremtid ud af vinduet? Helst ikke. Jamen, du bliver nødt til at tage dig sammen. Jamen, find ud af, hvad det er, du skal læse, ikke? Kom nu, Karoline. Hvad skal det være? Hvad vælger vores heldinde? Historiker, socialrådgiver, lærer, måske ingeniør. Men tag dig nu sammen, Karoline. Beslut dig. Og så sidder hun på sit værelse, og hun ved, hun er nødt til at beslutte sig. Søger hun ind på ingeniørstudiet? Går hun imod hendes forældres vilje og tager et sabbatår? Eller giver hun simpelthen op og bare hopper ud af vinduet? Hvad med dig? Hvad siger du? Det er helt op til dig. Det er nu, du er helten. Skal det være ingeniørstudiet, sabbatåret eller vinduet? Sabbatåret. Sabbatåret. Nej. Hvad mener du med nej? Er I ikke klar over, hvor frustrerende det er, når det hele tiden er alle mulige andre, der bestemmer, hvad man skal gøre? Hvad hvis jeg bestemmer, hvad du skulle gøre, og hvad du skulle blive? Rengøringsdame, sygeplejerske, pædagog, skraldemand. Det vil jeg da ikke bryde jer om. Vel? Nej, jeg bestemmer selv, hvad jeg vil, og når jeg vil det. Så pas jer selv og tag jeres egne fucking beslutninger. Ja. Så er I ikke nogen figur længere. Så er det bare jer. Så det eventyr vist er slut. Spejlsal af
ikke så spændende. Tror du, at der er mange, der ikke ved, hvad de vil være? Ja. Har du nogensinde følt dig presset til at skulle finde ud af, hvad du vil med din fremtid? Ja, rimelig meget. Hvad med dig? Har du følt dig presset? Ja. Glæder du dig over din fremtid? Nej. Frygter du for din fremtid? Ja, en lille smule. Hvad tror du, at du laver om sådan cirka 10 år? Det ved jeg ikke. Hvad med dig? Kan du se dig selv om 10 år? Nej. Oliver. Jeg ved, hvem du er. De har smidt dit tøj ned i åen igen. Har det ikke? Jo. Og nu sidder du her. På cykelstien igen. De har sagt, at jeg ikke må gå hjem, før det bliver mørkt. Ellers så smadrer de mig. Og du tror, de stadig er derude i stedet. Og venter på dig. Jeg tør ikke at tage chancen. Oliver? Du er også værdifuld. Du skal bare selv tro på det. Og hvad andre mener om dig, det er ubetydeligt. De er bare jaloux. Du har også lov til at være lykkelig. Hører du mig, Oliver? Er du sikker på, at du hørte mig? Ja, jeg har hørt dig. Godt. For det passer faktisk ikke. Der er ingen, der forstår dig. Der er ingen, der gider være venner med dig. De mobber dig. Det er så synd for lille Oliver. Lille lort! Kæmper du nogensinde? Står du nogensinde igen? Du tager jo bare slaget, hånet, spyttet. Slapsvand. Prøv lige at se på dig selv. Hold kæft, hvor du grim. Hold kæft for det der snot ansigt, du lægger. Hvis du ligner retsteret chimpanse, når du tuder. Du har så skidetravlt med, at du var færdig med handlen. Men du fortjener det. Du er ikke mere værd. Du er værdiløs. Hører du mig? Pissunge, pissunge, pissunge! Værdiløs. Og det er godt, du ikke eksisterer længere. Bare vent. En dag, så slår jeg dig ihjel. Så er der kun mig. Der er tilbage. Se på mig. Se på mig!
Jeg fatter ikke, at jeg har været så grim. Forstod du, at Oliver mødte sit tidligere jeg i sidste scene? Ja. Hvad med dig? Fangede du den? Nej, så. Det er også lidt svært. Hvis du kunne sige noget til dit tidligere jeg, hvad vil du så sige? Jeg ville lade det være, som det var. God idé. Er du hård ved dig selv? Nej, det ved jeg ikke. Hvad vil du gøre, hvis du blev mobbet? Det ved jeg sgu ikke. Har du nogensinde mobbet nogen? Nej. Hvad med dig? Kan du lide dig selv? Mange gange har jeg løjet, mange gange har jeg lyttet, mange gange har jeg tænkt på, hvor meget der er at vide. Mange gange har jeg elsket, mange gange er jeg gået, mange gange har jeg elsket, mange gange er jeg gået. Vi lever for at drømme, og ikke for at vinde. Vi lever for at drømme, og ikke for at vinde. Vi lever for at drømme, og ikke for at vinde. Vi lever for at drømme, og ikke for at Sidste overlevende på en morgenteknologi. Den fis, det hælder batteringteologi. Vi klapper til det sidste, og vi hæpper til det sidste. Til vi står sammen på en ryg som flamme fyldes-brøl. Jeg føler det for Mars, jeg hylder det for bil. Jeg spørger til vi rammer de nye generationer for nu. Så de kan dumme til det nye magi, for de vil fed. Spørg til selfies, der er selfies. Jeg tænker ind, jeg siger no. Jeg tænker ind, jeg siger no. Jeg tænker ind, jeg siger no. Der er til selfies, der er selfies. Jeg tænker ind, jeg siger no. Jeg tænker ind, jeg siger no. Jeg tænker ind, jeg siger no. Hvad tror du har dræbt flest mennesker i løbet af det sidste år? Hajer eller selfies? Selfies. I løbet af det sidste år, der er 12 mennesker døde på grund af selfies, hvorimod kun 8 er døde på grund af hajer. En japansk turist mistede livet, da han på vej ned ad trapperne i Taj Mahal forsøgte at tage en selfie, og han snublede. En mand i Spanien døde, da han under det årlige tyreløb forsøgte at fotografere sig selv sammen med tyren, som så bare lige plantede begge horn i ryggen på ham. Og en kvinde i Rusland skød sig selv i hovedet, da hun ville posere med en pistol. Hun overlevede godt nok, men stadigvæk. Ja, vores smartphones, de er altså blevet farligere end hajer. Og hvad er din mening om det? Jeg hørte ikke efter. At vores smartphones er blevet farligere end hajer? Det er sgu ikke så godt. Nej. Tobias er 35 år gammel og ikke bange for at sige sin mening. Især på internettet, hvor han er en aktiv blogger og debattør. I har nok opdaget, at vi nærmest blev invaderet. I ved godt, hvad jeg taler om. De er overalt. Det føles i hvert fald sådan. Og i år har vi været særligt plader af dem. De kommer i store sværme. Og hold kæft, hvor er det en plage. Sagen er den, at rapsnudebinen lever af rapsplanten. Så når den bliver høstet, så er den ikke nogen sted at være. Så er den hjemløs. Så derfor må man finde et nyt sted at leve. Og derfor er der særlig mange rapsnudebiller lige nu. Flere af disse biller kan vi decidere skadedyr. Og jeg kan godt forstå, hvis de bliver bange for dem. Fordi det er så overvældende, når der er så mange af dem. Og hvis du til mig, så gjorde vi en indsats mod dem. Vi kunne gasse de skide bekvemmelighedsbiller. Vi er jo først og fremmest nødt til at passe på vores land.
Vi kunne mest tale om det, men efterhånden så meget, man ikke må sige. Så er man nødt til at tale om noget andet. Skrev Tobias på Facebook, hvilket blev opdaget af en lille, men helt særlig gruppe, der kalder sig selv for dyrevennerne. Så en aften bankede det på Tobias dør. God aften. Forstyrrer vi? Nej, det gør jeg ikke. For vi ville virkelig ikke forstyrre. Vel? Bestemt ikke. Jamen, det gør jeg heller ikke. Er du nu helt sikker? Altså, jeg var lige i gang med at lave mad. Nej, det er vi altså frygtelig ked af. Er det ikke rigtigt? Jo, det var da bestemt ikke vores mening, sådan at komme og forstyrre dig her midt i maden. Ja, nu er det ikke midt i maden. Det er vi glade for, ikke også? Jo, for vi vil virkelig ikke forstyrre. Vi ville bare høre, om vi måtte stille dig et hurtigt spørgsmål. Eller 2. Og mad? Måske vi må komme indenfor. Det går hurtigt, det lover vi. Er det ikke rigtigt? Jo, meget hurtigt. Det er kun et spørgsmål. Eller 2. Nu er I vel ikke fra Jehova? nej, vel? For guds skyld, nej. Jeg vil bare gerne stille dig et spørgsmål. Eller 2. Ja, det har jeg forstået. Men jeg lukker altså ikke ind, før jeg fortæller mig, hvad det her drejer sig om. Nej, det er også kun fair. Vi har simpelthen bare lagt mærke til dig, Tobias Lund Larsen. I et tilfælde naturligvis, at du er aktiv debattør på Facebook. Vedrørende rapsnedbillen. Ja, vi er meget interesserede i at høre lidt mere om det. Ja, vi er overbevist om, at vi har en masse at tale om. Så vi ville være rigtig taknemmelige, hvis vi måtte komme ind for at stille dig et spørgsmål. Eller 2. Okay. Hvis bare det ikke tager for lang tid, for jeg vil da besøg. I må gerne tage skoene af i gangen. Sikkert et pænt hjem, du har. Her dufter dejligt af... Holder i kaj. Ja. Bor du alene? Ja, det gør jeg. Hvem venter du besøg af, hvis man må være så nysgerrig? Ja, jeg venter på min kæreste. Så... Hvad kunne vi så tænke jer at spørge om? Jeg synes faktisk, at du skulle sætte dig ned først. Jeg vil hellere stå op. Det er nok bedst, du sætter dig, Tobias. Er det ikke rigtigt? Kom, lad mig hjælpe dig. Okay, så springer vi lige lidt i tiden. For de følgende minutter er temmelig voldsomme, og vi vil jo ikke give mareridt. Så nu nyder vi lige lidt intermezzo-musik. Jeg føler mig så ensom, men jeg slår aldrig igen. Måske er det tid til at kæmpe lidt for mig selv. Jeg må finde min vej igen. Jeg må finde mig selv, så jeg ikke bare bliver fortabt. Fortabte forsøg. Jeg må finde min vej igen. Jeg må finde min vej igen, så jeg ikke bliver fortabt. Fortabte forsøg. Jeg må finde min vej igen. Jeg må finde min vej igen, så jeg ikke bliver fortabt. Fortabte forsøg. Ja, så er vi tilbage i Tobias' stue, hvor man vist roligt kan sige, at tingene de har eskaleret en smule. Jeg er ked af, det blev lidt vildt, Tobias. Vi ville jo bare gerne have, at du skulle sidde ned, ikke sandt? Jo, nu kan vi jo snakke ordentligt sammen. Min kæreste kommer lige om lidt. Jamen, så må vi jo bare forklare hendes situationen. Måske vil hun være med. Han ringer efter politiet. Han? Wow. Ej, den havde jeg sgu ikke set komme. Hvad vil I? Har vi sagt, vi vil stille dig et spørgsmål? Eller 2. Men vi må vist også hellere præsentere os selv ordentligt. Jeg er vaskebjørnen. Og jeg er vandrepinden. Og jeg er muldvarpen. Vi er dyrevennerne. Vi passer på dyrene og kæmper for deres rettigheder, ikke sandt? Jo, det er faktisk en meget vigtig sag for os. Så vi vil gerne spørge dig. Mener du virkelig, at man skal gasse rapsen ud af bilerne? Altså... Ja. Hvorfor? De gør sgu da ikke dig noget. De prøver bare at overleve og finde et nyt sted at leve. Mener du virkelig det, du skriver, Tobias? Mener du virkelig, at du vil gasse dem? Altså... Jeg ved det ikke. Jeg vil også ret til at have mine meninger. Selvfølgelig.
Vi har alle ret til at have vores meninger. Vi mener bare ikke, at alle meninger der er berettiget, vel? Det er jo så også bare vores mening. Men den har vi vel også ret til. Ikke, Tobias? Vandrepind? Vil du gøre dig klar? Muldvarp? Scenen er din. Sagen er den, Tobias. At nu til dags, der taler vi mere med vores hænder, end med munden. Hvis du forstår. Farver ny verden, var Tobias. Spørgsmålet er, om vi skal tage fingrene, eller om vi skal tage hele hånden. Ikke hvis det skal være fingrene. Ryst på hovedet, hvis det kun skal være hånden. Hvis jeg nu var dig, Tobias, så... Ved du hvad, så tror jeg sgu, jeg vil vælge hele hånden. Du ved, det er knap så snavset. Men det vil også være min mening. Ikke? Hvad vælger du så, Tobias? Okay, så stopper vi igen. Ja, vi bliver vist nødt til at forlade Tobias' stue igen, men jeg kan vist godt afsløre, at efter den dag, så blev Tobias pludselig meget stille. Som om man ikke rigtig mente noget længere. Hænderne eller kun fingrene? Har du nogensinde hørt om rapsnudbillen før? Nej. Tror du måske, at rapsnudbillen den symboliserer noget helt andet? Ja, det tror jeg. Synes du, at alle skal have ret til at sige deres mening på Facebook? 100%. Tør du sige din mening? Ja. Så du synes ikke, man skal kunne straffe folk, fordi de siger på internettet? Jo. Har du så nogensinde udtalt noget på internettet, som du i virkeligheden slet ikke mener? Nej. Så du siger altså til mig, at du ikke synes, ytringsfriheden den gælder for os alle sammen, men kun nogen af os? Nej. Det giver ikke helt mening, det der, men... Hey. Hej, far. Jeg tænkte, jeg lige komme forbi, du ved, og så traditionen tro, så kunne vi tage en scene, du ved, så dine replikker, de er markeret med grønt. Der. Seriøst, far. Nå.
Jamen kom nu, Liv, vi har jo gjort det hundredvis af gange, ikke? Vi er altså 24, far. Ikke 12. Jamen, det er også bare én scene. Men jeg gider altså ikke. Jamen, du rejser jo om en uge. Okay. Godt, jeg siger også regibemærkningerne. Er du klar? Ja. Og prøv nu at leve dig ind i det, ikke? Ellers er det ikke sjovt. Afskedsscenen. I en ganske almindelig toværelseslejlighed er Sofia, 24 år gammel, i færd med at pakke en kuffert. Hun hører slet ikke døren til lejligheden blive åbnet op. Eller fodtrinene i entréen af stuen. Men hun hører pludselig en stemme bag sig. Du har aldrig kunnet finde ud af at låse den dør. Hun vender sig forskrækket om, og der står hendes kæreste, Thomas. Kæreste? Ja. Ad, far. Kom nu, ikke? Hvorfor er du så tidligt hjemme, skat? Jeg vil gerne bruge et hvert sekund med min elskede, inden det er for sent. Jeg kommer tilbage igen. Ja, indlevelse, ikke? Jeg kommer tilbage igen. Sofia vender ryggen imod Thomas og begynder at pakke. Han står nu som en sløret silhuet i baggrunden. Men hvad hvis du ikke kommer tilbage? Er det ikke lidt melodramatisk? Læs nu bare, ikke? Hold nu op. Der er masser af mennesker, der tager i krig. Jeg kommer tilbage igen. Thomas stiller sig lige bag Sofia. Så mærker hans nærvær. Men hun står stadig med ryggen vendt mod ham. Der er altså også masser af mennesker, der dør. Jeg dør ikke. Det ved du ikke. Du ved heller ikke, om du bliver kørt ned af en bil i morgen. Ja, okay, fair nok, men jeg ved, at jeg ikke træder på en landmine. Vi har talt om det. Men jeg forstår ikke, hvorfor du gør det. Det har altid været mit mål. Det ved du. Tror du, det er ligesom på film? For det er det ikke. Det er virkelighed, og mennesker dør. Det ved jeg godt. Er du klar til at tage et andet menneskes liv? Ja. Du er 24 år gammel. Og hvad så? Jeg tror ikke på, at du gør det. Ikke min pige. Det tror jeg ikke på. Jeg er ikke lille længere, far. Hold dig nu til manuskriptet, ikke? Men hvorfor gør du det? Jeg gør det for mit land. Jeg tror på, at det er det rigtige at gøre. Og vi skal kæmpe for det, vi tror på. For en bedre verden. Og hvad så med mig? Ja, og hvad med din familie? Betyder vi mindre end dit land? Nej. Så bliv. Thomas tager fat i Sofias hånd. Jeg bliver nødt til at tage afsted. Det er min pligt. Du har en pligt. Over for mig. Og over for din familie. Så du må træffe et valg. Hvis du tager afsted, så er jeg her ikke. Når du kommer tilbage. Altså, ja, så er du så godt som død i min verden. Ja. Er du med? Hvad bliver det så til? Mener du det? Mere end noget andet. Far. Det er ikke din replik. Jeg læser det ikke. Kom nu, vi er næsten færdige. Læs. Okay. Så bliver jeg. Thomas knuger Sofia ind til sig. I en stor omfavnelse. Jeg elsker dig. Det her er ikke en af dine film, far. Det er det virkelighed. Og jeg tager afsted. Det er egoistisk. Er jeg egoistisk? Ja! Scene slut.
bliver mørkt, flyves ingen hjem. Hvis bomberne falder som regn i Danmark, hvis det bliver mørkt, flyves ingen hjem. Hvis bomberne falder som regn i Danmark, jeg kommer tilbage. Måske med et liv tilbage. Et skuespil virker ikke i dag, for et taget liv kommer ikke tilbage. Hvis det bliver mørkt, flyves ingen hjem. Hvis bomberne falder som regn i Danmark, hvis det bliver mørkt, flyves ingen hjem. Hvis bomberne falder som regn i Danmark. Kunne du finde på at tage i krig? Nej, Tror du, at du vil kunne tage et andet menneskes liv? bestemt ikke. Hvorfor tror du, at nogen vælger at tage i krig? Det ved jeg ikke. Synes du, at Danmark de skal fortsætte med at være en krigsførende nation? Nej. Hvad synes du, man har mest pligt over for? Sin familie eller sit fædreland? Det er vel op til den enkelte. Hvorfor har nogle af de danske soldater kæmpet i lande såsom Afghanistan? Det må du spørge en eventuel forsvarsminister om. Tror du, at film er med til at give unge et fejlagtigt billede af, hvad det vil sige at være i krig? Ja. Synes du, at man skal være hjernevasket for at lade sig eje af staten, og derefter at gå i krig for staten? Nej. Er der nogen, der ejer dig? Hvad? Er der nogen, der ejer dig? Nej. Kan I genkende ham fra tidligere? Det er Oliver. Han er 22 år gammel, og grunde, som I måske kan eller ikke kan huske, så har han i hvert fald besluttet sig for at få, den perfekte krop. Ud fra grundig research, så han kom frem til målene for den helt perfekte krop. David Beckhams ansigt. Brad Pitts biceps. Ryan Goslings mave og brystmuskler. Og benene igen Beckham. Synes du, at det lyder som den ultimative krop? Ikke lige til min smag. Hvad med dig? Nej, det er lidt nasty. Men Oliver kan jo ikke selv gøre for det. Hvad kan han ikke gøre for? Jeg siger, han kan jo ikke selv gøre for det. Han ejer jo ikke længere sin egen krop. Hvad snakker du om? Ja, okay, han er måske ikke helt klar over det selv, men det er jo bladene, fjernsyn, altså medierne, der ejer hans krop. Fortæl ham, hvad han skal og hvad han ikke skal gøre. Ej, undskyld, det der var overhovedet ikke særlig journalistagtigt. Hvad mener du? Ja, det er ikke god stil som journalisten at rende og blande sine egne meninger ind i sit arbejde. Men vi kan jo også have meninger. Der er jeg altså enig. Tak. Og ved du hvad? Jeg siger det på tide, at vi tager vores kroppe tilbage. Jeg siger det på tide, at vi befrier os fra mediernes lænker. Ja. At vi siger stop. Der er ikke nogen, der ejer min krop. Den er min, og den er fin, som den er. Ja. Men kroppen er kun vores egen. Vi har det fulde ejerskab. Vi har ophavsret. Men vi har body right! Det lyder sgu da mega godt. Hvad er body right? Jeg har lige fundet på det. Oh my god, gider du forklare det i det mindste? Vi kan jo ikke sådan stå og tage stilling til noget, vi ikke ved, hvad er. Okay, body right, paragraf 1. Den krop, som frembringes ved naturlig og ikke genmodificeret proces, skal betragtes som et originalt værk. Hvad enten kroppen fremtræder i gengivelse, kloning, splejsning, fotografisk værk eller andre former for fremgivelse. Ophavsretten til kroppen varer til 70 år efter ophavsmandens død, med mindre særlige forhold opgiver eller ophæver ophavsretten. Jamen, I er frie! Mega godt ting. Jeg tror, jeg vil bruge det i et foredrag. Ej, oh my god, er du ved at blive sindssyg? Nej, hør, det er mig, der ejer konceptet. Alle, der bærer mit stempel, skal også overholde mine regler og respektere mine rettigheder. Så længe I bærer stemplet, så må I ikke træne for meget. I skal ligesom huske at spise usunder. Hvis moden den er langt hår, så klipper vi os skaldet. Og hvis de populære går uden strømper, så går vi selv med mormors hjemmestrik. Der er sikkert også en masse andet. Men det skal I egentlig ikke tænke så meget over lige nu. Nu skal I bare gå ud. Nyd jeres frihed.
Gå ud og spred jeres grimme, uperfekte vinger. Body ride! Ja. Musik! Hun vil have mere af det hele. Hun vil have mere, og hun vil ikke dele det. Hun var 24, og hun ville ud og se, hvad der kunne ske. Hun ville prøve alt, men alt var ikke nok. Og selvom målet nok er fjernt, så giver hun ikke godt. Hun vil have mere af det hele. Hun vil have mere, og hun vil ikke dele det. Hun var 24. Nu spejler hun sit liv, og som mørket falder på, giver hendes tanker fuld respons. Hun vil have mere af det hele. Hun vil have mere, og hun vil ikke dele det. Hun vil have mere af det hele. Hun vil have mere, og hun vil ikke dele det. Det her er Jonathan. Skal du forkæle dig selv efter en lang dag på jobbet? Justine.dk. Jonathan, han er digitaliseret. Tillykke til den dejlige mules fødselsdag. Lavkage, smiley, hjerte. En gang bestod Jonathan af kød og blod, ligesom os andre, men i dag består han kun af pixels. Jeg er en ung og eventyrlysten kvinde på 20 år, der søger et rejsepar til rundrejse i Indien i mindst 6 måneder. Skriv, hvis du er interesseret. MPH Karoline. Jonathan lever i den tilsyneladende grænseløse verden, vi kalder for internettet. Der har han levet lykkeligt i flere år. Den bliver grå rapsnedbitte bliver også kaldt for CO2-hyntus og striktus. Han har endda fundet sig en kæreste derinde. Er du stadig i live, Tobias? Vi har ikke hørt fra dig i lang tid. Julie. Som i Romeo og Julie. Så røg der lige 10 km mere i fødderne. Hashtag no sweat. Eller Sexy Orc 15, som hun kalder sig inde i World of Warcraft. Hvordan går det? Godt. Jeg købte en ny kjole i går. Giver du ikke en livseleksir? Her. Hey, du skal vi nakke nogle elvere? Det kan vi godt, men jeg kunne altså virkelig godt tænke mig at vise dig kjolen. Nå, men så send mig et billede. Nej, i virkeligheden. Cast lige protection. Må jeg ikke vise dig den? Ved du hvad, jeg er tilbage om 2 sekunder. Noget af det, Jonathan elsker allerhøjst ved internettet, er friheden. Altså det ene øjeblik er han ude på en eventyrlig rejse, og den næste der sidder han i en biograf. Jack, I'm flying. Han forstår ikke, hvorfor folk vil leve uden for internettet. Tobias! Stik lige de her guns ud. Google. Tør man sig med hånden i røven i Indien? Der kan jo snakke med flere hundredvis af mennesker på én gang og sige lige, hvad han har lyst til. Statusopdatering. Tjek lige den her sindssyge kat ud. Link video. Insane cat on top of pig. Hvor blev du af? Er det ikke en fed video? Jeg har set den. Den kat er bare sindssyg. Hvad skal du på lørdag? Jeg skal chille. Hvorfor har du ikke liket min video?
Like. Jeg har fået lov til at låne min mors bil, så jeg tænkte, vi kunne ses chill sammen. Det kan jeg ikke. Hvorfor ikke? Hey, vil du køre en fed sang? Kan du ikke lide mig mere? Selvfølgelig kan jeg det. Hvorfor vil du så ikke være sammen med mig? Jamen, vi er da sammen lige nu. Luk øjnene. Nu tager jeg din hånd i min. Kan du mærke det? Nej. Du skal bare koncentrere dig. Det kan jeg ikke, Jonathan. Jamen, så er det, fordi du ikke vil. Jeg forstår dig ikke. Jeg forstår bare ikke, hvorfor det er, vi skal mødes, når du går så godt herinde. Vi er kærester. Og hvorfor kan vi ikke bare være det herinde? Det er ikke det samme. Jeg vil holde om dig, røre ved dig, kysse dig. Jeg synes ikke, vi skal ødelægge det, vi har. Jeg vil ikke kun være internetkærester, så hvis du ikke vil mødes med mig, så er det slut. Slår du op med mig? Vil du mødes med mig? Hvad er du så bange for? Jonathan? Er du der? Jonathan, han hopper midt ind i en krig og begynder at plukke fjenden ned. Du kæmper for byen! Nej, jeg gør ikke. Han er egentlig ikke overrasket over, at deres forhold ikke holdt. De lever i 2 vidt forskellige verdener. Lidt ligesom Romeo og Julie. De er bare alt for forskellige. Hun er jo lavet af atomer, han er pixels. Jeg er tilbage om 2 sekunder. Hvor mange timer om dagen bruger du internettet? Det ved jeg ikke. Hvad med dig? Hvor mange timer om dagen tror du cirka, at du bruger på internettet? Minimum 5. Det var mange. Hvad bruger du internettet til? Sociale medier. Hvad med dig? Er det samme, du bruger internettet til? Eller er der mere? Hovedsageligt. Hvor ofte tjekker du Facebook? Ej, det ved jeg ikke. Synes du, at din Facebook-profil den stemmer overens med den, som du i virkeligheden er? Nej. Er du ærlig på Facebook? Ja. Måske kan I igen kende Herman fra tidligere. Han er 48 år gammel og studievejleder på et gymnasium. Og på særlig lange dage, hvor der har været ekstra mange uduelige, hjælpeløse unger gennem hans kontor. Unger, som ikke ved, hvad de skal stille op med deres ligegyldige tilværelse. Eller som så vanligt bare skal tude og brokse over et eller andet uinteressant. Så læner Herman sig tilbage i sin lænestol, lukker øjnene og giver sig hen til sine tanker. Han forestiller sig, han står i blændende spotlys foran et stort publikum. Herman, han elsker sit publikum. Han elsker scenen og spotlyset, for det er alt sammen hans og kun hans. Det skal han ikke dele med nogen snotunger. Og der kan han sige akkurat, hvad han har lyst til. Den største plage på vores planet, det er jo ikke børnene, vel? Nej, det er jo forældrene. De uduelige, rygradsløse skidesprællere, som ikke engang kan finde ud af at sætte mindreårige på plads, og som absolut skal tale med deres grimme afkom om alt. Ej,
Vil du ikke være sød og sætte dig ned igen, Anton? Ej, må mor ikke godt få sin mobiltelefon tilbage, Karoline? Men det er jo så frygteligt dyrt, det der Lego, Karl Frederik. Men hvis du nu får den her figur i stedet for, jamen er det så ikke fint? Jamen så hold nu lige kæft, ikke? For det hedder jo, sæt dig, Anton! Giv mig telefonen, Karoline! Og nej, Karl Frederik, du får altså ikke lige mere Lego, for du har allerede 4 fucking tons, ikke også? Fat det, mand. Du der. Er du godt opdraget? Ja. Nej, vel. Okay. Hvad med dig? Kan du lide dine forældre? Ja, selvfølgelig kan du det. De har heller aldrig sat nogle grænser, vel. Det har været let at være dig, hva'? Hvad med dig? Synes du, voksne er god nok til at opdrage deres unger? Ja. Nej, okay. Herman, han føler sig sandelig som en fisk i vandet. Jamen, jeg siger jo bare, at man må blive tvunget til at tage et børnekort, før man overhovedet fik børn. Jeg bare for at se, om man overhovedet har evnerne til at opdrage sådan en lille satan. Og hvis man ikke har det, jamen så er det bare synd, ikke? Så skal du ikke komme og forpeste mit liv med skrål og uopdragenhed, vel? Og når Herman svømmer i scenen, Susanne, så er alt muligt. Jamen hør nu, et dårligt opdraget barn kan det være, jeg ved ikke, dobbelt så farligt som en lortebilist, ikke? Og man skal da have kørekort for at køre bil. Standarden, den skal øges. Sig mig, hvad er den perfekte forælder? Ej, det er et rigtig svært spørgsmål at svare på. Men det er jo mig, ikke? Hold da op. Ja, men han ved godt, at det kan blive ved. Prøv lige alle sammen og forestil jer, at I står i et supermarked. Og så siger jeres unge, at det gerne vil have nogle vingummier. Men I siger selvfølgelig nej. Så begynder jeres unge at råbe og skrige og trampe i gulvet. At den altså vil have nogle vingummier lige nu. Og det kan ikke gå hurtigt nok. Og alle i køen, jamen de kigger jo på jer. Hvad gør I? Ingenting. Det er hvad I gør. På et tidspunkt så vil spotlyset slukke. Er der nogen gode forældre tilbage i vores verden? Og når spotlyset slukker, så bliver han nødt til at tage hjem. Til hans kone og 2 børn. Jeg spørger bare. Så mange svære beslutninger, så mange hårde valg. Den fremtid folk, de ser i dig, som om de drømmer alt selv. Men du skal ikke lytte til dem, min ven, for kun du kender din vej. Og der er tusindvis af mulige ting, så du skal kun lytte til dig. Ja, der kan sgu være forhindringer, ting der står i vejen for dig. Dine forældre og de ting de siger, men de må gå deres egen vej. For advokat kan man sgu altid blive, og ja, billedet er da flot. Men når din drøm er at blive tatoveret, så er det sgu også godt nok. For ting kan se rigtig svære ud, og man kan ofte føle sig glemt. Så lov mig kun en ting, min ven, at din drøm aldrig bliver glemt. For ting kan se rigtig svære ud, og man kan ofte føle sig glemt. Så lov mig kun en ting, min ven, at din drøm aldrig bliver glemt. At din drøm aldrig bliver glemt. Hold da op alle de spørgsmål, vi har fået stillet i dag. Altså, jeg er helt ør i hovedet. Ja, jeg tror nærmest, at vi trænger til at få renset lidt ud op i hovedet. Jamen, jeg kender en god øvelse. Så lad os da prøve den. Ja, og så gør vi det alle sammen. En god idé. Lad os komme i gang.
Så vil jeg først lige bede jer alle sammen om at sætte jer rigtig godt til rette. Så vil jeg bede jer om at lukke øjnene, så tag en dyb indånding og langsomt pust ud. Så vil jeg bede jer om at føre jeres hånd op til jeres hoved. Så forestiller vi os, at der sidder en lynlås heroppe. Så lyner vi ned. Så tager vi vores hjerne ud. Så prøv at mærke lidt på den. Mærk, hvor meget den vejer. Den er blød, ikke? Det er nogle rigtig flotte hjerner, I har. Så forestiller vi os, at der står en spand med vand foran os. Og så dypper vi vores hjerne ned i det friske vand. Så tager vi vores hjernesvamp, så vasker vi os med den. Godt og grundigt. Knop den på armene, på benene, på halsen. Husk nu også at skrubbe jeres ansigt, så vi kan få alt det døde hud væk. Vi vil jo ikke have bumser, vel? Så vrider vi lige vores hjerne. Godt og grundigt. Så lægger vi den på plads igen. Og så lyner vi. Og så kan I godt åbne øjnene igen. For nu er vi alle sammen rene og friske i hovederne. Ja, ikke mindst åbne og også modtagelige for det, som der venter forud. Klar til at finde svar og klar til at stille spørgsmål.